os to. Nej, det er ikke. Og før en kamp. Ja, skrev. Er der noget, du har bemærket? Den er faktisk lidt svær. Altså, hvis du havde sagt generelt, så havde jeg sagt Xiao. Enig. Nu er det ikke sådan, at jeg kigger så meget rundt i omsrum, da jeg sidder med ryggen til de fleste. Så Fester, kan du byde ind? Ja, altså jeg tror... Måske Jorden, da han er langt hår. Ja, Jorden. Single også jo. Men, altså jeg synes jo altid, at Xiao har rigtig flot hår, men, men det er sådan, at det altid bare står. Det står knivskarpt. Altså Kip har også altid vokset håret til kamp, men jeg synes ikke rigtig, der er så mange, der står måske... Eller Xiao, når han har spillet, så... Ja, han er en flot fyr. Håret lige lidt tilbage. Ja, det er rigtigt. Der er lidt gelé tilbage i det. Jeg sidder faktisk også over i hjørnet, så jeg kan heller ikke så godt se, men dem, jeg sidder med, Kasper og Jeppe, de er sgu rimelig neutrale. Altså, den er svær. Jeg synes, den er svær. Altså der er, som du selv siger, der er ingen tvivl om, at Xiao går ekstremt meget op i sit udseende. Og også en usædvanlig flot mand. Ja, der kigger jeg over på Jøn og AK, og Jøn har et flot skæg og et fint garn, så Jøn han kan godt komme deroppe af. Men før kamp, det ved jeg simpelthen ikke. Altså, det ved jeg ikke. Dessler putte noget i håret før kamp, ikke? Det må også sige, at har en flot hårpagt. Altså, Xiao, han er en af de der typer der, du ved. Han står op om morgenen, så kommer han lige lidt vokset, og så står det bare på samme måde hver dag, ikke? Ja. Altså, og det hvor vi andre, vi skal kæmpe lidt for... Ja, vi skal kæmpe meget for det. Men altså, jeg har også lagt mærke til Jeppe faktisk nogle gange lige ude i spejlet. Ja. Og lige at sætte den der... Inden kamp, eller hvad? Lige ja, lige ude. Ja. Ja. Så jeg synes måske, vi bare skal give den til ham, fordi der er ikke så mange behold. Lad os gå Jeppes vej her. Jeppe Tverskov. Jeppe Tverskov. Vi giver den til Dessler. Ja. Vi er simpelthen i mangel af bedre. Ja. Dessler. Bus. Jeg tager Jakob Bus. Ja, jeg tager Bus. Altså, der må jeg også svare personligt Rasmus Jønsson, jo. Det er jo en mand, jeg har haft med mig hele vejen. I har gået igennem ild og vand, ikke? Det har vi altså. Hele vejen. Ikke? Hvad skulle vi dog gøre uden hinanden? Jeg vil helt klart tage Rasmus Festersen. Der vil jeg klart have Festersen med. Han er en mand, man kan stole på 100%, så ham vil jeg tage med. Jeg tror, at han vil være god at have med. Altså, fornuftig mand. Og jeg tror, han vil have overblikket. Og ikke lade mig i stikken. Han har også en bachelor i geografi, så han ved, hvor vi er henne. Ja, det kunne man håbe. En fisk eller kone og pasta, eller hvad vi kan finde. Knække en kokosnød, men jeg vil klart at feste med. Ja, så men du har nok jeg tror også, du har, altså du vil også have mange ting at bidrage med på noget, ved du ikke? Altså sådan... Altså, der skal i hvert fald bringe sådan noget humør, hvis ja, det jeg, synes, du, jeg synes, man skal tage du, en som mand. Du vil være god til at bringe et humør på en... Ja, det er fandme glad for, det tager fandme som en kompliment. Ja, det... Jeg tror, det kunne være rigtig hyggeligt de første par dage, men så tror jeg også, vi vil dø af sult. Men jeg tror, jeg vil tage en med, som kunne jage lidt, tænker jeg, sådan en som... Vi var i Hamburg på sådan en vores overlevelsestur der, ryste sammen tur, og hvor vi var i sådan noget break-up rooms, eller break-out. Break-out. Jamen, vi var sammen jo. Jeg kan heller ikke huske, at du bidrog med særlig meget. Jeg kan til gengæld huske, Bus på et kvarter fik os ud af det rum næsten. Der kan vi godt gå din vej, synes jeg. Okay, det er fandme, fandme sødsejt. Altså, det tager sgu som en kom lang. Altså, det bliver en mig eller en Rasmus Jønsson for mit vedkommende, men det er jeg glad for. Det er der, vi ender. Ej, han løste alle opgaverne, så han kan vel også løse at få os hjem og lade os få noget mad og så videre på en nødvise. Jeg er klar til Bus med. Helt sagt. Julius Eskesen, han er sådan en, han kan godt lave bål og finde ud af at skyde en due, hvis det skulle være tilfældet. Så Julius.